Da jeg dykkede med min første spækhugger, der var det lidt ligesom at møde en ny bedste legekammerat. Vores dag på skibet startede altid ud med, at vi skulle ned og have noget god morgenmad. Solen brugte enormt lang tid på at komme op, og når man er de der 400 km nord for polarcirklen, jamen så går dagen egentlig bare hen og bliver en stor solopgang eller solnedgang. På dækket der var der perfekt udsyn ud til fjorden, og vi behøvede ikke at stå der meget mere end 10 minutter, før vi begyndte at se de første åndehuller. Det var jo vitterligt som sådan et Las Vegas springvandsshow. Et valmekka. Vi forlader så skibet og hopper ned i de her små Zodiacs gummibåde, som gør det langt nemmere for os at kunne nærme os de her valer. Her der handler det jo sindssygt meget om tålmodighed. Og vi skal bruge tid på at nærme os den her familie, fordi gør vi det for hurtigt eller presser vi for meget på og gør dem ukomfortable, jamen så forsvinder de også bare lynhurtigt. Det var jo helt hjernedødt allerede bare at se de vilde spækhuggere op fra båden af. Da vi så følte, at det var tid til at komme i vandet, jamen så skulle vi helt musestille, lydløst glide ned fra den her gummibåd og ned i vandet og håbe på, at spækhuggerne ligesom ikke bare piskede afsted. I fjordene der var der hundredvis af meter dybt. En exceptionel sigtbarhed, som var man i Karibien. Når man lå i det her åbne vand, så vidste vi jo, at spækhuggerne var derude. De var i nærheden. Det var egentlig bare et spørgsmål om, er de nysgerrige nok og gider de os? Men når man snakker med dyr, som er lige så intelligent, vil jeg mene, som os mennesker, jamen så er der ikke et spørgsmål om, er de legesyge eller ej. Det er jo ikke kun spækhuggerne, som dukker op fra dybet. Pukkelhvalerne, de er der også, og de er der i kæmpe flokke. Thank you.